Hej, velkommen tilbage til en til video. Der skal vi lave noget rigtig smukt. Vi skal bruge noget rød frugtfarve, et blad, noget blå frugtfarve, to glas, en med varmt vand, en med varmt vand. Nu skal vi... En med hvad? En med koldt vand og en med varmt vand. Og 2 skeer, hvis nu. Ja, det er nok. Så vi starter med at tælle det varme vand. Her. Der er lige lugt. Så lægger vi den her væk. Så har vi noget af det kolde vand. Jeg skal tage noget her. Og den røde skal ned i den rigtig dejlige varme ind, og den blå skal ned i den kolde, eller man må selv bestemme, for den skal ned i. Vi er bare til noget. Den bliver rødt saftig. Og den skal ned ud. Så skal vi tage den her, mixe den godt sammen, sådan så at den er dejlig rødglødende som blå. Den her skal være blå som blå banan eller andet. Sådan der. Tag den her ved, for det varme. Nej, den her skal op. Så hvad skal være op? Den her, den skal man tage et blad op på. Og det skal man så vifte sådan her op på glasset. Ikke spise lidt vand, du kan for mig. Det gik faktisk. Eller hjælper, kan jeg nok kalde det for. Så hiver man papir ud langsomt. Så prøv at hive papiret ud, ikke? Godt, lad mig hive det 2 første papir ud. Jeg kan få den ud. Sådan der. Og man kan få den ud. Så man kan se. Voila! Der er den. En rigtig smuk lampe. Ja, den er rigtig smuk. Så man kan se, så alt det. Altså, jeg har faktisk ret tøj nu. Og det var alt for i dag. Vi ses.